Jeg hedder Ika. Jeg hedder Signe. Jeg hedder Andreas. Jeg hedder Anton. Jeg hedder Rasmus. Okay, raketten flyver over til de andre, dem på stationen, og så tager de her af. Og så er det, at de siger, hej, var det en god tur? Ja, det var det. Og så tager den anden af, siger den, hej, var det en god tur? Ja, det var det. Og så går de på igen. Rasmus, kan du noget hjælp? Og så flyver de over til det andet. For satan. Siger de, hej, var det en god tur? Ja, det var det. Siger de, hej, var det en god tur? Ja, det var det. Og så flyver raketstolen. Og der siger hej, var det en god tur? Ja, det var det. Hej, var det en god tur? Ja, det var det. Og så hopper han på raketstolen igen og flyver hjem igen. Og så siger ja. Hej, var det en god tur? Ja, det var det. Og held og lykke til at